Walt Disneys legendariske klassiker Sværdet i stenen. Specialudgave. Den tidløse fortælling om kong Arthur. Et svær. Og hans troldmand Merlin. Du vil blive en sagnkonge. Som lærer ham om hemmelighederne i havet, himlen og i skoven. Fyldt med magisk bonusmateriale som det helt nye Merlins magiskolespil, tegnede kortfilm og meget mere. Oplev det fantastiske eventyr, hvor Arthur kæmper mod det onde. Men hvad er det, de gør? Hun skulle til at dræbe mig. Og finder formålet med sit liv. Walt Disney's Sværdet i stenen. Specialudgave.